Det synes jeg lyder fint. Meget præcis. Det er en virkelig god opgave, Mathilde. Altså, man kunne måske pøde på den lidt op, ikke? Du skal ind på værelset. Du skal gemme dig under din seng. Og ligegyldigt hvad der sker, så bliver du derinde. Er det forstået? Om og med.